Handelsgymnasiet i Roskilde er det største på Sjælland. Over 400 elever er startet her efter sommerferien, og med anden og tredje års elever er der 1100 studerende her. Det er tirsdag morgen, og i denne her udsendelse vil vi tegne et portræt af Handelsgymnasiet. Det er fedt og spændende. Altså, en fed klasse, og selvfølgelig er der også nogle gange, man er træt af morgentimer, og det er ikke altid, man lige overgår busserne om morgenen, der er meget proppet, men altså, alt i alt er jeg jo super, super glad for at gå herude. Jeg synes, jeg trives rigtig godt. Altså, jeg er glad stort set hver dag, jeg skal i skole. Selvfølgelig så er det meget demotiverende at skulle i skole, når man skal være der til 16:55, men det må man jo så bare tage med. Men ellers så synes jeg, jeg trives rigtig, rigtig godt, både socialt og fagligt. Der kan han jo sige lige, hvad han vil, og journalisten kan gengive ordret. Det er alt, hvad journalisten siger eller skriver rundt om. Det er det, vi skal være opmærksom på. Malte, hvorfor har du valgt at gå på Handelsgymnasiet? Det var faktisk meget fast besluttet om efter folkeskolen, at jeg ligesom gerne vil prøve noget nyt, og fagene på STX og de andre uddannelser fangede mig ikke rigtigt. Jeg er jo ret overbevist om, at jeg gerne vil have en gymnasial uddannelse. Og da jeg så fik øjnene op for handelsskolen, så var det klart de fag, der fangede min interesse. Og kigge på virksomheder og sådan gå den vej. Geografi og biologi og sådan noget, det fangede mig ikke helt på samme måde. Så derfor var jeg faktisk ret overbevist om, at det var HHX, jeg ville tage. Og der er jo 11 forskellige studieretninger. Hvordan kan det være, at du har valgt iværksætteri som studieretning? Jamen, jeg sad lidt efter besluttet for, at det skulle være handelsskolen, at hvad for nogle linjer jeg ville vælge. Og da jeg sad altid, havde måske haft en lille drøm om, at en dag gerne ville starte mit eget. Og så fik øjnene op for den her iværksætterlinje. Så var det klart, at jeg besluttede mig fra. Og jeg er på ingen måde fortrudt det efterfølgende. Jeg er super, super glad for det. Vi får en hel masse inspiration fra andre mennesker. Ikke noget med vores lærer, men så for eksempel i dag skal vi ud på en messe og høre om nogle succesfulde iværksættere. Vi skal i gang med noget, der hedder Young Enterprise, hvor vi nærmest skal starte vores egen virksomhed op og helt nyt produkt, hvilket jeg finder rigtig, rigtig spændende. Sandra, hvorfor har du valgt at gå på Handelsgymnasiet? Jamen det er fordi, jeg har altid gerne vil være selvstændig. Og jeg fandt så meget hurtigt ud af, at jeg ikke ville kunne bruge den almindelige STX til sådan rigtig noget, fordi at de har ikke alle de her handelsfag og sådan noget. Så jeg fandt hurtigt ud af, at det var ikke den retning, jeg skulle gå. Og den anden mulighed, det var også HHX. Og det blev så meget hurtigt den løsning, jeg valgte. Jeg var også inde og kigge på forskellige HG og HF og sådan noget, men jeg synes ikke, det leder lige så meget op til de ting, jeg gerne ville, som HHX gjorde. Så jeg blev meget hurtigt enig med mig selv om, at det var det, jeg skulle. Og iværksætteri, hvordan er det at have det som fag? Det er rigtig godt. Man lærer ligesom alt, hvad du har brug for at vide, hvis du vil være iværksætter, og hvordan du laver virksomhedsplaner, og ja, hvordan du har et regnskab og sådan noget. Så det er en unik mulighed for at lære alle de ting på en meget ung alder, så du er klar til sådan set at blive iværksætter, lige når du går ud. Hvad havde du hørt om uddannelsen, inden du søgte ind? Jeg havde ikke hørt så meget. Jeg kender en, der går her, eller har gået her, og jeg snakkede lidt med ham og sådan noget, og han sagde de forskellige ting, hvad det handlede om. Men ellers så havde jeg ikke hørt så meget om det. Og har det faglige niveau levet op til dine forventninger? Det synes jeg. Jeg synes, at niveauet er helt tilpas. Altså, det er ikke sådan, at man taber. Altså, man bliver tabt i det, fordi det er så svært. Men det er heller ikke, fordi det er så let, så man bare sidder og keder sig. Niveauet det er lige tilpas, og man lærer det i det tempo, man skal lære det i. Malte, nu er det ved at være frikvarter. Hvad plejer du så at lave? Jamen, frikvarterne bruger jeg blandt andet på at spille bordfodbold. Nu kan jeg gå ned og spille bordtennis. Ellers så, når det er godt vejr, så går jeg ud og spille fodbold. Og går ned i kantine og kører noget mad nogle gange. Nogle gange også bare sidde i klassen og slappe af. Handelsgymnasiet har i alt 11 forskellige studieretninger. En af dem hedder Sports Management. Og vi skal tale med nogle af eleverne, der har valgt den retning. Og så skal vi ind i denne her nye bygning. De har fået bygget en multihal. Og det er måske en bygning, som nogen vil genkende fra Roskilde Festivalen, hvor man kunne tjekke ind her på stedet.
Frederik, hvorfor har du valgt at gå på handelsgymnasiet? Jamen, det startede sådan set med, at jeg var på efterskole, og der var vi i brobygning. Og der var jeg i brobygning både på et på almen gymnasie og på et, på et handelsgymnasie. Og så ud fra der, der var jeg faktisk slet ikke i tvivl om, at det skulle være et handelsgymnasie. Og grunden til, at det faktisk blev her i Roskilde, det er, at jeg bor lige mellem Køge og Roskilde. Og mange af mine venner tog til Køge, men jeg var herude til sådan en informationsdag. Og der solgte den der studieretning, som jeg går på, Sportsmanagement Plus. Der blev bare solgt med det samme. Hvad var det, der gjorde dig solgt? Jamen, det er måden, studieretningen er bygget op på. Det her med, at man får tid til at lave sine afleveringer i skolen, og man får tid til at, altså, lærerne prøver som minimalt at give lektier for, sådan så man har tid til sin sport, når man kommer hjem, så man ikke skal sidde derhjemme med flere timers lektier. Og det gør også, at man har en mere frihed, når man kommer hjem. Så det var faktisk mest det, der tiltalte mig. Også det med, at vi på studieretningen gerne går ind i sportsklubber eller andre sportsbegivenheder, når vi har omkring økonomi og andre forskellige ting. Og hvad er det for en sport, du gerne vil have tid til? Ja, jeg dyrker håndbold. Jeg spiller håndbold. Lige nu er jeg desværre blevet skadet, men jeg spiller håndbold til hverdag. Hvad havde du hørt om uddannelsen, inden du søgte ind? Jeg havde hørt selvfølgelig, at min storebror gik på Køge Handelsskole, og så jeg havde selvfølgelig hørt en del fra ham om, hvordan det var at gå på handelsskole og hvad for nogle fag der var. Men jeg har også hørt lige specielt om den her uddannelse, at der var det her med tiden til sport, og at man faktisk kom godt videre med både sin sport og sin skole, og det åbner alle de her muligheder, som det gør. Har det faglige niveau så levet op til dine forventninger? Helt sikkert. Nu kom jeg fra en efterskole, hvor det faglige niveau selvfølgelig er højt, men det er stadig på 10. klassisk niveau. Og man kommer så her til handelsskolen, og man kan, lige i starten kan man godt lige blive kørt lidt over enden, fordi at det er helt nyt niveau. Men det er helt sikkert ledet op til, hvad jeg troede det var. Our special emphasis is of course sports. We trust in the students and believe they behave, which means we don't have teachers going around in the corridors just saying that. Laura, hvorfor har du valgt at gå på handelsgymnasiet? Jamen, jeg valgte at starte på handelsgymnasiet, fordi at jeg ville ikke på STX. Jeg synes, at det blev folkeskolen om igen, og det havde jeg ikke lyst til. Og så samtidig synes jeg bare, der var nogle fag, der ramte mig her, så jeg ville gerne undersøge, hvad det var. Jeg ville gerne prøve noget nyt, så valgte jeg at tage handelsgymnasiet i stedet for. Og hvorfor har du valgt Sports Management Plus som studieretning? Fordi at jeg er meget sportsaktiv, jeg laver rigtig meget i min fritid udover. Og så får vi mulighed for at lave vores lektier heroppe, mange af dem, og afleveringer får vi tid til heroppe, så vi ikke skal bruge så meget tid af vores fritid bagefter på det. Og det synes jeg er en stor fordel for mig, fordi jeg har ikke så meget tid bagefter til at lave mine lektier, så det giver også mig en mulighed for både at følge op på mine fritidsinteresser og samtidig min skole. Ja. Og hvad er det for noget sport, du dyrker? Jamen, jeg dyrker rytmegymnastik. Så er jeg svømmetræner og rideinstruktør, så jeg laver ret mange forskellige ting, meget forskellige sport. Så. Er nogle af de fritidsinteresser, du har, er det så noget, du tjener penge på? Eller er det? Ja, det er det. Så du har både job og... Ja, så jeg har job inden for det, som der interesserer mig. Så når jeg selv svømmer, så underviser jeg så i svømning bagefter. Ikke? Så det, ja. Hvad havde du hørt om uddannelsen, inden du søgte ind? Jeg startede med i 8. klasse at undersøge lidt, hvor det var, jeg gerne ville efter 9. Og så undersøgte jeg både det almene, men også her på handelsskolen. Jeg havde bare hørt lidt om det, fordi at en af mine bedste venner rigtig gerne ville gå her. Og så tænkte jeg, undersøger bare, hvad det er. Og det gjorde jeg så, og så faldt jeg hurtigt over den her linje, og så tænkte jeg, at det er det, jeg skal. Men det endte så med, at jeg alligevel tog 10. klasse, fordi at jeg ikke var helt sikker. Men det blev det her, og jeg er så glad for mit valg, at jeg undersøgte bare endnu mere og sagde, at det var det, jeg skulle. Så, ja. Og du er ikke blevet skuffet? Overhovedet ikke, nej. Hvad med det faglige niveau? Har det levet op til dine forventninger? Det har levet op, ja. Jeg var noget skeptisk for, om jeg kunne følge med, altså når jeg kom direkte fra en skole, hvor jeg tænkte, okay, jeg har altid ligget godt, men jeg troede ikke, at det ville være sådan svært at følge med og sådan noget. Og det var det heller ikke. Altså, det lå passende til mig, og jeg var glad for, at man kunne følge med, og det er sådan, vi sørger for at få alle med altid, så det er meget godt. Er der nogle fag, du særlig godt kan lide?
Idræt er jo ligesom også mit yndlingsfag, og det har det altid været. Jeg synes, det er fedt at komme ud og bruge sig, og komme ud og lave noget andet, end bare at sidde stille på en stol. Det er jeg ikke så god til. Så det bliver meget at komme ud og få lavet noget idræt. Og så synes jeg, at de fag, som ligesom er sådan de nye fag, som virksomhedsøkonomi og international økonomi, er mere spændende i forhold til bare at sidde og have dansk og engelsk, som man plejer eller er vant til fra folkeskolen. You are now to come up with an ideal school of your own choice. So, based on everything you know about the American culture, about the American values, you are now to design a school of your own choice. You are to figure out what kind of classes you'll be having at that school, which students will be attending the school, how much will it cost. Will there be a certain emphasis on various values? What kind of students will attend? Will it be students who have problems or students from, for instance, various social classes? And what about the teachers? Will the teachers have some sort of special significance at that school? So you are to design a school of your own choice, and you are to sort of determine a curriculum and a school day. How will that school day look for your students? So try to sort of come up with a schedule so we all can see what your students will be doing. So that's the assignment for now, and all of you are to give a presentation, and I will give you about 45 minutes for that task. And you are to begin now. So off to work. Nu har vi lige set, at I havde engelsk og skulle præsentere en opgave, I havde lavet. Ja. Hvordan er det at stå foran hele klassen og skulle fremlægge? Jeg har personligt ikke noget mod det overhovedet. Også fordi man ved, at de personer, der sidder, de sidder og lytter og sidder og følger med, og man ser ikke nogen, der sidder og pjatter og forskellige ting. Så jeg har personligt intet mod det, men der er selvfølgelig individer, som er generet over for det. Men alle i klassen deltager som regel, eller deltager med i fremlæggelsen, og folk bliver bedre og bedre til det. The classrooms underneath the floor, so our floor can go away, and then there will be teaching underneath. Hvor meget tid tror du bruger på at gå i skole og lave lektier, alt i alt, sådan set over en uge? En uge, jamen, altså, vil jeg sige, det varierer meget. Altså, første G har der nok ikke været så meget i forhold til det, vi skal i gang med nu her i 2. G. Men altså, efter skole er det måske en halv til en hel time om dagen, gennemsnitligt, jeg tror. Og udover det, så varierer skoledagen også, ikke? Som regel fra 8 til 3, 8 til 4 her i 2. G. I første G var der ikke så meget. Der var ikke så meget skole, som her nu. Og hvor meget tid bruger du på skolen sådan i løbet af en uge? Det er svært at sige. Altså, det er meget varieret, hvor meget tid man bruger på skole og lektier og sådan noget. Men vi har måske cirka en skoleuge på 38 timer. Og så bruger man en halv til en hel time om dagen på lektier. Men det kommer også lidt an på, hvor mange afleveringer man har for. Så det varierer meget. Men det omkring. Er der så blevet skruet op for tempoet her i 2. G? Det er der. Altså, vi havde tit fri sådan halv 12 og sådan noget i 1. G. Men nu har vi så en skoleuge, hvor vi har fri 2 gange kl. 4 og resten af dagen kl. 3. Så der er skruet en del op, og man kan godt mærke, at man ikke har lige så meget tid, som man havde i første. Hvor meget tid tror du bruger på skole og lektier alt i alt sådan i løbet af en uge? Jeg vil skyde på, jeg bruger efter skole, vil jeg nok skyde på, jeg bruger mellem 3-5 timer om ugen på lektier. Men så har det også været en hård uge. Normalt er det ikke så meget, og det er også noget, vi får via vores linje, at der ikke er så mange lektier og de her forskellige ting. Har du så tid til fritidsjob ved siden af? Ja, jeg arbejder på McDonald's i Køge, så ja, jeg har ikke masser af tid, men ja, jeg har tid til at passe mit arbejde og fortjene en god penge dernede. Og hvor meget tid bruger du på skole og lektier sådan i det hele taget? Altså, nu prøver jeg at regne lidt ud på det, fordi at vi går i skole sådan cirka 37 timer om ugen, og så passer det med, at vi nok har en times lektier bagefter om dagen. Så det passer med, at vi kommer op lige omkring de sådan lidt over 40 timer om ugen. Ikke? Så i længden er det jo meget tid, man bruger på at gå i skole, men ja, man bruger det jo til noget. Hvad er kendetegnene for de elever, der bliver uddannet her på Handels Gymnasium? Altså, når jeg spørger eleverne, eller sådan, hvad deres sådan, fordomme er om de nye eller dem, der går her, der er det der med, de er målrettet. Og jeg tror egentlig også, at det der med, at man ligesom vælger branche fra start. Jeg har indtryk af, at når man tager på STX, så er det måske den åbner rigtig mange døre, og vores åbner jo lige så mange døre. Men der ved man ligesom, at man synes måske, det her med erhvervsfagene er interessante, eller at i hvert fald, at man har en interesse for at prøve noget nyt og ved i den retning. Hvad vil du bruge uddannelsen til, når du er færdig?
Jeg bruger den til at blive selvstændig. Og det er rigtig rart at have lært alle de her ting, hvordan man gør, hvordan man driver en virksomhed. Og det gør også, at jeg føler mig mere rustet til at kunne starte min egen virksomhed, når jeg slutter. Jeg skal lige tage en konditoruddannelse, og så har jeg tænkt mig at åbne min egen café, når det er. Så er det blevet frokost, Malte? Ja, altså normalt har jeg madpakke med, da det måske var lidt for dyrt længe med kantinen, men der har vi, jeg ved ikke hvad det er. Det er en varm ret. Det er en varm ret. Og det ser godt ud. Og hvad giver man for sådan en varm ret? Jeg kan have 32, så i længe bliver det selvfølgelig lidt dyrt, men normalt har jeg også meget mad med hjemme. Så er der lidt at gå på resten af eftermiddagen? Ja, det er det præcis. Janni, hvilke studieretninger er de mest populære på Handelsgymnasiet? Jamen, vi er så heldige, at vi faktisk er vækstet på en del forskellige studieretninger. Så vi har sådan en fire stykker, der træder frem. Det er vores iværksætteri, det er vores finansiering, det er vores sports management plus, og så vores verdensklasser. Hvad betyder det internationale aspekt for elevernes uddannelse? Det betyder, at de får øjnene op for, hvordan at Danmark hænger sammen med resten af verden. Først og fremmest Europa, og dernæst også det globale sigt. Det ruster dem til at kunne arbejde i internationale virksomheder senere hen, hvilket mange af dem kommer til at gøre. Men iværksætteri er også populært. Hvordan tror du, det kan være? Det er jo fordi, at det er en del af den politiske dagsorden herhjemme de her år. Danmark vil rigtig gerne iværksætteri. Danmark prøver at fremelske det på mange forskellige måder, og især i uddannelsessystemet jo. Så det er noget, der spiller en stor rolle, og det i tale sættes, så flere og flere unge får øjnene op for det. Og trivselen her på skolen, hvordan ligger det generelt? Den ligger rigtig godt, og det er vi glade for. Vi har jo vores elevtilfredshedsundersøgelse, som løber af stablen jævnligt. Og der scorer vi rigtig, rigtig højt. Vi scorer rigtig fornuftigt. Vi ligger godt til i svinget der, så det er dejligt. Og det er en vigtig ting for os, for det er jo vigtigt, at vores elever trives, mens de er her. Derfor er det også et af de områder, vi har sat fokus på inden for de seneste år. Vi har ansat en ungdomskonsulent, Mette, som primært tager sig af opgaver, der drejer sig omkring elevernes miljø her på skolen. Både de sociale aktiviteter, men også hvordan de trives som sådan ude i deres klasser. Ja. Så det er noget, I hele tiden arbejder med? Det er noget, vi hele tiden arbejder med, og det er noget, der er vigtigt for vores elever hele tiden. Det kommer til at fylde mere og mere, men det er også fordi, det er en af de faktorer, der er altafgørende for, at eleverne får færdiggjort uddannelsen her, og er hele mennesker, der kan søge videre til, hvad de skal efterfølgende. Men hvad kan I gøre, hvis en elev ikke trives eller har et højt fravær? Vi prøver ligesom at starte nogle samtaler, finde ud af at afdække problemet. Hvorfor mistrives den her elev, og hvorfor har eleven rigtig meget fravær? Hvis vi så kan, går vi jo ind og hjælper alt, hvad vi kan. Vi har både mentorordninger, vi har samarbejde med nogle eksterne partnere i forhold til rusmidler, hvis det er det, der er et forløb, og så prøver vi at bibeholde eleven i uddannelsen ved at give noget ekstern hjælp eller give vores egen hjælp. Og ellers så prøver vi at guide eleven videre. Der er jo også nogen, der lander på de forkerte uddannelser. Og så er det jo også vigtigt, at man ikke knækker, men at man bliver hjulpet videre. Ifølge de undersøgelser, der bliver gennemført, så trives eleverne generelt meget på Handelsgymnasiet. Hvad mener du, der er særlig vigtigt for elevernes trivsel?
Jeg mener, at det er vigtigt for elevernes trivsel, at de bliver hørt, og også at de har nogle pæne og gode omgivelser og et godt miljø. Hvordan vil du beskrive det sociale miljø på skolen? Det er rigtig godt. Altså til de her forskellige sociale arrangementer, der er, der lærer man hurtigt nogle folk at kende. Og jeg er også med i festudvalget, så der har jeg også lært sådan, der lærte jeg fra første GA, der lærte jeg nogle fra alle årgange, og det var vildt rart, fordi så kunne man ligesom bedre komme ind på skolen, når man var helt ny. Og det var rart ligesom at vide, okay, der er nogen, jeg kan snakke med fra tredje, måske, som kan give mig nogle råd. Så er der også nogle sociale aktiviteter, som fredagscaféen og nogle fede fester herude på skolen, ikke? Hvilket gør det rigtig, rigtig sjovt at gøre, gå herude. Og møde en hel masse nye mennesker og leve sig ind i det. Og så ellers have det sjovt at lære en hel masse ting. Helt klart gør det. Hvordan er det sociale miljø i klassen? Jeg synes, jeg har en rigtig, rigtig fed klasse. Også fordi vi er rigtig gode til at tage initiativ til forskellige ting. Vi er nogle drenge, der tager ind og ser fodbold nogle gange. Så fandt vi ud af, at der var en udfordring med Danmarks største burger, så det skulle selvfølgelig også ind og prøve. Og på den måde er vi ligesom gode til at tage initiativ, og vi tager hele klassen med, om så man har tid og gider, det kan man så tage stilling til. Men så finder vi hele tiden på nye arrangementer. Så er der en boksekamp, vi leger alle drengene sammen for at se, og vi vil stå på skøjter faktisk. Og på den måde finder vi hele tiden på nye arrangementer, som gør, at klassekulturen bliver meget, meget sjovere og meget federe. Kender du mange på skolen i det hele taget? Nej, altså, jeg for eksempel har meldt mig ind i fredagscaféudvalget, hvilket gør, at man lige pludselig møder nogle helt nye for de andre årgange og de andre linjer. Så igennem sådan nogle, og så var jeg guide for eksempel, så igennem sådan nogle der sociale aktiviteter har man lært nogen at kende. Hvordan vil du beskrive det sociale miljø her på skolen? Jamen, det sociale miljø har faktisk reddet min tid her på skolen. Jeg var, da jeg startede, meget skeptisk for at skulle gå på 3 år på gymnasie, eller handelsgymnasie. Men den klasse, jeg kom ind i, og det sociale miljø og sociale samvær, der er herude, har hjulpet mig til at blive, og har gjort, at jeg stadig den dag går i 2. G nu og fortsætter og gerne vil gøre det færdigt. Min klasse bliver erkendt som en af de gode klasser på skolen, og vi har det rigtig godt sammen, og lærerne snakker næsten kun positivt om os. Er der nogle sociale arrangementer, du sådan særligt ser frem til i løbet af sådan et skoleår? Ja, der er selvfølgelig altid vores fester. Vores fester er super gode. Der er ikke så mange af dem, men når de først er der, så er de super gode, og vi har rigtig mange deltagende. Og det er super hyggeligt og super sjovt. Man har det super skægt sammen med alle fra skolen, og man får mødt rigtig mange fra skolen, nye mennesker, og får lov til at skæve sig åndssvagt sammen med dem. Er der nogle arrangementer, du sådan særligt ser frem til? Vi har en årlig idrætsdag, og det kan godt være, at det kommer. Ja, sådan er det jo. Det kommer jo altid fra en idrætsklasse, vi kan godt tænke os idrætsdag. Men jeg synes, det er en mega fed måde, og det sidste år, da vi startede på skolen, der var det en rigtig god måde at sådan ryste os sammen på. Det var helt vildt fedt. Man klæder sig ud, og man gør virkelig meget ud af det. Og vi vandt også i år, og vi synes jo, det er mega fedt også, fordi vi er sportsklassen. Så vi vandt godt nok ikke på point, men på charme og selvtillid, så det var rigtig fedt. Ja. Så sportsdagen den ser jeg rigtig meget frem til. Det gør bare alt. Ja. En del af de elever fra Handelsgymnasiet, som har Sportsmanagement Plus som studieretning, træner på Darup Idrætscenter. Og her er vi nu taget ud for at se, hvordan det foregår, når 3. S de har idræt. Er der noget, du kunne tænke dig at ændre på i forhold til det faglige eller fysiske rammer eller sociale aktiviteter? Altså, jeg synes, der er ikke noget at klage over med lærernes niveau eller noget. Jeg synes, de er rigtig dygtige. Derudover synes jeg også, at
der er sportsdage, der bliver afholdt fester. Man kunne godt tænke sig, måske der kom nogle kunstnere ud til festerne og optrådte og sådan noget. Det kunne selvfølgelig altid gøre det lidt federe, og det ved jeg, at rigtig mange elever også ønsker. Noget, jeg synes, der godt kunne blive bedre eller blive ændret, det er skemaplanlægningen. Lige nu så er der mange klasser, der står til at skulle være i skole til kl. 17. Og det synes vi heller ikke til kl. 17, men til 16.55, og det synes vi er lidt et problem. Både at skulle holde eleverne motiveret til det, men også at de skal nå deres ungdomsarbejde, deres, hvad de nu laver efter skole. Og i år har I så fået det højeste antal elever i skolens historie. Ja. Giver det nogle nye udfordringer for jer, for eksempel i forhold til rammerne? Det er jo noget, vi altid vil kunne mærke, når det er sådan, at skolen vokser. Der vil altid være udfordringer med, at vi kan rumme alle eleverne. De fylder jo mere, fordi der er flere af dem. Der er udfordringer, fordi vi organisatorisk skal vokse. Der vil være behov for en enkelt lærer eller to mere. Der vil også være behov for, at vi rent administrativt og ledelsesmæssigt tilpasser os, sådan så vi kan blive ved med at give eleverne den service, som de skal have. Kan du give et eksempel på en sag, hvor elevrådet har haft indflydelse eller medbestemmelse? Ja, så lang tid siden er det heller ikke, at vi fik indført vores vandfontæner herude. Og før i tiden der var det lidt sværere at komme til vand, der skulle man enten i kantinen eller ud på toiletterne og fylde op. Men nu har vi fået indført de her vandfontæner, som står ude på gangene. Nu mangler vi bare lige det sidste skridt i processen, og det er også for nogle år i sportshallen. Og hvordan går det så med de unge, når de dimitterer fra Handelsgymnasiet? Hvor mange læser videre eller starter egen virksomhed eller kommer i arbejde? Man kan sige det sådan, at når man går på et handelsgymnasie, ligesom de andre gymnasier, så er man faktisk ned af uddannelsesvejen, hvis man kan formulere det på den måde. Meningen er, og det er vores opgave her på Handelsgymnasiet, at uddanne unge mennesker til at kunne læse videre. Og det er der rigtig mange, der gør. Vi lægger igen rigtig godt til her på skolen. Vi har hele 87% af vores afgangselever, der læser videre. Når det er sådan, man går ind og aflæser de officielle tal, som vi kan finde i de statistiksystemer, vi har adgang til, så ligger vi derop, og det er højere end regionsgennemsnittet. Og i sidste ende, så er det altså en hue, der kommer på hovedet. Ja. Er det noget, eleverne også går op i? Ja, så nu er der jo mange forskellige farver huer i dag. Men ja, det er det, den der hue, og nu har jeg lige holdt møde med nogen med hueudvalget. Der er så tredje år, sådan er der spændte på, at når de skal have deres flotte mørkeblå hue på. Så jo, det betyder da noget, det her med en studentereksamen. Og så er det jo bare mega vigtigt, at man ved, at man åbner alle døre, også med en HHX. Hvad mener du er Handelsgymnasiets styrke i forhold til det almene gymnasium? Jamen, de har helt sikkert en styrke i, at du får mulighed for nogle meget mere spændende og anderledes fag, som du heller ikke rigtig har haft i folkeskolen. Og jeg synes, man føler sig lidt mere voksen af at gå herude, og man føler sig lidt bedre rustet til at skulle ud i erhvervslivet bagefter. Hvis du nu skulle råde nogen, der går i 9. klasse til at søge ind på Handelsgymnasiet, hvad vil du så sige til dem? Jamen, de skal gøre det helt sikkert. Jeg vil råde alle til det, fordi at det er et godt sted at gå, og man lærer mange ting, som man ikke troede, man ville lære, som er rart at vide. Altså selvfølgelig ser man frem til at være sammen med vennerne igen, også når man har, for eksempel, vi har lige haft sommerferie, når man, så glæder man sig til at se alle vennerne igen, hvis man for eksempel ikke lige har fået set dem alle sammen, måske har nogen været på ferie eller andet. Så ser man sig frem til at se vennerne igen, og det gør man også i hverdagen, man ser frem til at skulle mødes med dem igen og være sammen med dem.